Og oh, ja, politiet, det er jo sådan solipide. De er jo altså ikke bare lige sådan, altså sådan lige. De er også herude jo. Så har vi jo et politiskolekor. Så det er jo helt aktuelt, når vi lige har haft den her tale. Så skal vi jo lige have politiskolekoret til at stille op. Mine damer og herrer, politiskolekoret. Der er nogle sangbøger, der bliver delt rundt, man kan synge med. Fordi politiskolekoret, det er også mennesker, så de har ligesom deres, deres almindelige hverdags hygge pænhedstøj på, når de er ude at synge. Så bliver folk ikke så bange. Det er sådan, at vi har jo sunget her i flere år, og så synes vi lige pludselig, at vi bare stod og sang det samme og det samme. Så det gør vi altså igen. Men ikke nok med det, så har vi lavet en ny sang. Så skal I klappe. Klap, klap. Ja, for det tog altså mange år at lave den nye sang, så det kræver en hånd. Den ligger bagerst i sanghæftet. Pas endelig på den. Vi starter med noget, vi kan. Der er en rottevalder i Christianshavns kvarter. Der ryger de den fede og går i barter. I reden er der unger, som bare skal have smæk. Og reden den skal brænde, så alle smides væk. En ordre er en ordre, det står ej til debat. De skal have nogen flade og stoppe med det jazz. Ja! Ja, så skal vi synge noget mere. Kan I synge højere? Det kan vi høre, ja. Vi snyder også, fordi vi selvfølgelig, har en mikrofon. Vi kunne godt være så søde, hvis vi ligesom sagde, hvad det var for en sang, vi sang. Så vi ikke var i tvivl. Men hvis nu man har kommet til at vende sit sanghæfte forkert, for eksempel. Nå. Titlen. Ja. Titlen på næste sang er Tindsoldater. Har I fundet den? Tindsoldater på side 1 i sanghæftet. Sig ja. Yes. Ja. No. I skal alle sammen synge med. No. Tre, fire. Når I skal en tur på staden, er der ting at huske på. I skal op og ned ad gaden, der er meget I skal nå. Slå til højre, slå til venstre, alle kriminelle, tvær os ud. Mistænk alle, som har farve, giv en clown en blodig tud. Stik en pacifist til tilhold, bøder til de fattigste. Ydmyg alle psykisk syge, tæberne skal tilpasses. Nu skal alle tropper samles, kalder, golf 09. Der er kommet friske ordre, vi er det danske politi. Ja, I er så søde til at være med. Ikke det er vigtigt? Man skal bare gå op om vores arbejde. Så tager vi den der, jeg ved hvor der findes en have så grim. Vi står i den, så det trænger vi bare til at synge om. Den er i midten. Ja. Jeg ved hvor der findes en have så grim. Hvor skraldet det flyder og lugter er slem. Hvor børn de har TB og hippier laller rundt. Christiania skal rammes der, hvor det gør ondt. Jeg spænder min hjemtager rustningen på og afventer ordre om, hvem jeg skal slå. Det gør ikke noget, hvis jeg rammer en forkert. Kollegerne vidner, det er aldrig sket. Patrulje i haven, jeg går rundt i ring. Er bange, men lader som ingenting.
indtil at jeg spotter en mulig kriminel. Så er jeg klar til at slå ham ihjel. De lever i huler og arbejder sort. Alt jeg har trådt i en hundelort. Jeg finder en køder, som ikke er for stor. Og giver den en bøde, den går uden snor. Haven skal lues og ukrudtet væk. Køderen skriver en ordentlig tjek. Det hele skal tømmes en skønne dag, så jeg kan få hus på Christiania. Nå. Jeg synes, det gør det godt. De er meget dygtige, de er meget dygtige. Stolte er jeg. Så tager vi Se min knippel. Så er vi nemlig godt varmet op til den nye sang. Se min knippel. Se. 3, 4. Se min knippel. Den er hård som stålet. Dem på staden, de skal smage den. Det er fordi jeg følger mine ordre, og fordi at Bjarne er min ven. Se min skyder, den er meget farlig. Jeg er glad, når jeg går rundt med den. Det er fordi jeg altid var den lille, og fordi at Bjarne gav mig den. Se min deling, den er opgraderet. Det får jeg brug for, der hvor jeg skal hen. Jeg skal i krig, Christiania skal ryddes. Alle skal være normale igen. Ja, ja, ja. Meget, meget spændende. Hvor bliver det spændende. Så tager vi indstikket. God arbejdsstil. Den løse side. Er I klar? Vil I have et hæfte? Se nu der, der kom en masse sangbøger. Sangbøger. I kan lige nå et par sange. Skynd jer. Indstikket. Nej, de taler måske slet ikke dansk. Nå. Den nye sang er på Oles nye autobil. Kender I alle sammen Oles nye autobil? Ja! Yeah. Yeah, hvor er det godt! Det er vi glade ved. Oles nye autobil. Sådan er den, ikke, hvis man var i tvivl. Så nå. Det var fordi, vi var ude og lave klimademo, så tænkte vi, at vi måtte lige give dem en sang med på vejen. Når vi leger puttetog, synes vi det er rigtig sjovt. Hi, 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 hi. Når de så skal af med tis, ser de blot et stort gebis. Hi, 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 hi. Hvis en aktivist vil græde, så gør det os rigtig glad. Hi, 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 hi. Vi synes vores arbejdsstil burde mødes med et smil. Hi-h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 i. Aktivistisk fjollesnak fik os dømt i byens ret. Nå, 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 nå. Tak for i dag! Tusind tak til Politiskolekoret.